Tusvir er et bjerg, som jeg vil faktisk sammenligne ret meget med Alpe d'Huez. Det er lidt kortere. Nogenlunde samme sværhedsgrad, vil jeg sige. Nogenlunde lige så varieret. Der sker en masse på La Tusvir. God variation, og så er det sådan en lille skiby, ofte forladt, lidt spøgelsesagtig by oppe på toppen, men et meget charmerende sted egentlig, og et sted med i de senere år store Tour de France minder. Pierre Roland har også været der. Så skal man så nedad igen og til en stigning, der hedder Col du Molard, som jeg har et enkelt minde med. Jeg har cyklet Col du Molard en enkelt gang, og det jeg husker, det var, at man har en ret god rytme op ad den stigning. Den er ikke så forfærdelig stejl. Til gengæld er der grusvej noget af vejen, eller i hvert fald meget løse sten. Så vær lige opmærksom på det i sving og sådan nogle ting. Men en god lille mellemstigning, og så kommer Col du Télégraphe bagefter, som jo er sådan et navn, der lugter og smager meget af Tour de France. Col du Télégraphe er en stigning, som næsten altid indgår sammen med Galibier. Det er sådan en tvillingestigning, og man kører op ad Télégraphe først, og så kører man op ad Galibier. Her der slipper I på denne her etape for Galibier. Det skal I måske være glad for, at de bliver bidt over.